I dag der skal der ske det, at vi skal have tre hundløver til Frankrig, og det er tre løveunger, som er knap et år gamle, tre søstre, som bliver hentet her i formiddag og skal selvfølgelig bedøves ned og lige tjekkes af dyrlægen, og så bliver de ellers sat i hver deres kasser ind i en trailer, og så bliver de kørt til Frankrig. Den her franske zoologisk have, de er ude i og skal skifte hele deres flok, og der er vores tre hundløver altså en del af den flok, der kommer dernede nu. Bakke.